Når du sælger produkter online, er produktbeskrivelsen et af de absolut vigtigste redskaber. Det er her, du som virksomhed har mulighed for at forfatte en fængende, informativ og detaljeret beskrivelse af dine produkter. Produktbeskrivelsen er således helt afgørende for, at kunden er i stand til at træffe en kvalificeret købsbeslutning. Produktbeskrivelser er altså en essentiel kilde til produktinformation, men for mange virksomheder er det en udfordring at håndtere. Forestil dig, at du er en retailer med flere tusind produkter. Du modtager måske produktinformationer fra en leverandør, men hvordan sikrer du sig, at disse produktinformationer er i takt med virksomhedens overordnede kommunikation? Du har måske en masse private label produkter, men hvem skriver produktinformation til dem? Du har måske en masse produkter, hvor du ikke modtager tekster fra nogen, og så skriver dem selv. Hvordan håndterer du det? Det her StructPIM AI-funktion kan løse de udfordringer, der opstår i forbindelse med produktbeskrivelser. Med StructPIM AI kan du strømline processen, så du hurtigt og effektivt kan generere indhold, der er informativt, engagerende og motiverer til køb. Ud fra eksisterende beskrivelser kan du også generere andre typer af beskrivelser, eksempelvis USP'er eller beskrivelser i kortere og længere format. Produktbeskrivelserne kan desuden tilpasses forskellige kanaler, B2C, B2B, B2G, samt forskellige sprog og målgrupper. StructPIM AI giver dig som virksomhed mulighed for at tage ejerskab over dine produktbeskrivelser, og mulighederne er enorme. Videoen her er blot en lille forsmag på de muligheder, der eksisterer inden for produktbeskrivelser og AI med StructPIM. Er du nysgerrig, er du velkommen til at tage fat i mig eller en af mine kollegaer fra Imeo.